Har vi upp allting? Ja. Då får vi köra här lite. Kom ner här så jag ser vad du har linan. Stefan, du ska komme herned. Det går bra, jag ser. Der. Der. Det går gott. Det är på gång på 45 meter. Den skal nok gå ned igen. Når du nu ser båden, så... När man ser mig bara för. När jag gick så länge. Det gick och han avtalade med det. Ja. Nu går den fremad. Ja, det är underbart. Jeg kan se blyet. Ser du det? Ja, blyet det kommer der. Fisken er dernede. Der kommer den. Det er vist en god madfisk. Det er en bedre madfisk end den anden. Der var en, der ville tage den. Ja, den er tilpas lige til at spise. Det er en spisefisk. Jeg var faktisk her lidt. Den havde nogle hårde slæg. Så var det, jeg kunne godt mærke. Ja. Jeg kunne mærke, den ikke var til stede. Det er perfekt. På andra sidan, jag gör det. Lite till då. Stopp där. Så tar du stangen på andra hållet. Nu. Det hållet med stangen. Ut med stangen ditåt. Nu. Ja. Det är 130. Jeg prøver at tænke sig bare at få den på sådan en lav dybde her.
sånt. Ja, jeg har det her. Så er den sgu fanget. Ja, det er en pæn fisk. Får den lossna där med. Ja, roa ner den nu. Ja, den är väl på något sätt. Kan måla den. Ja. Nu skal han lige falde til ro. Så nu har han snor på den. Nu fanger vi på scenen. Det er bedre end at gå i. Og så samler han det. Den smuttede. Den fik ikke mål. Så er den fanget. Tillykke, Stefan! Er det en meter? Ja. Lidt mere. Ja, jeg rykker med. En meter og 10, 20. Det er det ikke. Det er der jo på høvlet. Nå, kør op så det. Så gik det alligevel. Men vi har da også haft mange tilbud. Ja, det har vi. Ja. Der fanger jeg til. Ja. Yes! Tillykke med den. Han var bare en meter eller någonting. Ja, tak. Faren han kan godt tænke sig at prøve at mærke den. Så er det nu bare stille og Ja, jeg tror også, det er en af de helt store. Ja, det er den danske mor har haft. Niels Jørgen han har fået lov at prøve at holde en fisk af de store. Jeg holder bare. Ligger på gården nu. Det er vist tæt på, der vil ikke flytte sig. Ja, det er det store. Den er skruet helt op på bremsen. Du ska inte ha för tajt broms nu. Det här är en ordentlig stor fisk. Du ser fan. Ja, jeg kan godt se den har du. Det er den bare på løjet også. Ja, rigtigt. Yes. Ja, ja. Ja, det tager det lidt. Vi har tid. Hele den svømme, så vi har tid. Ja, der er kun 27 meter. Det er lige før vi kan se den. Ja, ja. Ser på det. Ja, under broen. Ja. Lige pludselig så kom. Låt os säga.
Altså, jeg kan mærke det, hver gang det slår mig. Ja, Det er ikke meget sygt. Jeg ser slå her. Jeg ser det. Nu får du den op af. Du får hovedet uppåt. Ja, men den er ikke nede. Den er snart nede igen. Nu er den på vej igen dernede. Jamen, der nede også. Nu vil det så nedad igen. Ja, nej. Når den ser båden, så bliver den bange. Det er min pointe, jeg er dernede. Ja, jeg kan ikke se blyet endnu. Ja. Nu kan jeg se blyet. Ja. Jeg kan ikke se fisken. Inte alla på samma sida nu, snälla. Der kommer det store, blanke blå. Åh, den är stor. Helvete så stor. Nej, tak, mand. Den er rigtig stor. Jamen, den er også ved at være en lille smule træt. Ja, Ja, det er fandme op. Ja, det er. Har vi ikke haft brug til at tage? Jo, men vi skal altså sættes ud ja, igen. den simmar ju lite sådär sakta och fint, bara långsamt. Så man kan jo ikke bare skyde. Inte den är färdig, men vi har chansen. Jeg kan se dens munden der nu. Jeg er lidt, den står Slow lov. down, Marvin. Marvin, slow down. We've got a seriously big fish on here. Pas nu på, den får et chok, når den ser dig. Ja, var beredd nu. Jeg er klar. Åh, satan. Det er et lokum så stort. Den er stor. Han har den. Sådan, mand. Nå, du har sat den fast, den der. Ja. Sådan. Altså, nu prøver jeg ikke at smadre hånden. Sådan! Og det kan slå den i en. Så er det... Sådan. Håll repet. Det er en lokum. Den är inte 2 meter, men den är stor. Undskyld, Ta och håll repet. han må sgu nok gå derover, så lad være at Ja, filme. de får hålla här. Der skal en over holde, så den ikke stikker af. Kom igen. Det er godt, det ikke er en glasfiberbåd. Då går du över där och så lägger du båten i G framåt när jag säger till. Var en tapp ut. Den är... Det er en ren valg.
fat i halen. Så, der var den. Sådan! Så skal den bare puh. Hold nu! Hej, mand! Peter, skal vi sætte krog på reglen? Nej, han kan jo måle nu. Yes! Sådan, Peter. Niels Jørgen, du skal nok have en, eller det gør René, så går jeg hen og en holder igen målepinden. Jeg ved så målet. Vi måler med sådan lige. Et bæst, mand. Godt gået, Peter. Og godt fejlet, Stefan. Hold kæft, mand, jeg er færdig. Jo, jeg filmer hele tiden, roligt. Men den er 180. 180. Det er sgu godkendt, er det ikke? Det er Det så det vil sige. Hold nu kæft, mand. mycket väl godkänt. Vad gör vi så här? Skal vi have, kan jeg få et billede med den, bare lige hvor jeg står nede for enden, inden vi slipper den løs? Måske. Skal jeg tage et billede af dig, Stefan? Ja, der er bare en, der skal holde her. I skal... Jeg skal nok holde Jamen, den. du skal holde virkelig godt Jamen, fast. så sæt krogen fast. Ja, Nå. det er fordi, den slår sindssygt. Så går ner och så ställer du dig och lyfter upp halen ordentligt. Ja. Gå ner runt på. Vi ska se om vi kan du bara vrida ratten åt det hållet. Ja, jeg skal Bara nok... vrid ratten. Ratten, snurra rätt, andra hållet. Sådan, den kommer lidt Andra ud hållet, fra. andra hållet. Så gör du, bara lägg den, tappa den framåt i giren, liten försiktigt. Nej, hvor er den stor, mand. Så, friläge. Tryck in. Japp. Vänta lite. Ja. Godt, man ikke skal lave bøffer. Böja helt ner nu och så se om du kan stå bakom halen. Nej, ja. Den der. Det er sgu flot. Se om du kan få den längre fram så du står bakom halen. Där. Træk ind. Ja. Lyft den höger halen. Jeg prøver lige at se, om jeg kan tage et. Jeg vil Ta fler bilder. se, om jeg kan tage et med mobilen, så han kan. Jeg slipper nu kan du nok godt selv kringen af. Det var god Peter. Ja, ja. Vill du sätta den så släpper den. Den tager lige farvel. Åh, dig der, mand. Hvad laver du? Ming. Det er godt. Det er skuffende, at det er dig, der skal skaffe madfisk til os, hva'? Det var godt. Det var dejligt. Det trænger vi til. Ikke så stor. Prøv nu lige, det ser da godt ud. Mig og René, vi ville godt have gjort det, ikke også? Jo. Ja. Du har slet ikke haft skid på den. Nej. Steffen har haft 3 gange nu. Jeg har haft 2 gange. En bagnen og en på chicken. Jeg tror, det var 2 hvide happy-ding. Jeg tror, det var en bors. Jeg tror ikke på, det var en høn. Stefan, jeg tror, jeg sætter en ny fisk på. Det gjorde jeg i træk før. Ja. Jeg tror, han er lucky punch. Ja.
bare med Steffen, så stikker. Tillykke! Det var godt, ven. Hvad er det, 1 meter? Lidt mere. Ja. Det er det ikke, du tror, jeg vil. Jeg har købt lidt ned. Må jeg lige se, Stefan, jeg filmer også lige her. Prøv at komme lidt længere frem. Så får vi lige at se glad. Prøv lige at se glad ud, ikke? Så. Står Steffen og spejder i bundsiden. Helt sikkert, at det var bunden, den havde fanget. Bunden flytter sig lidt rundt dernede. Det er en fisk. Nu skal der bare være fuld fokus, Stefan. Korte løft. For den ikke... Ja, sådan der. Ej, den er ikke helt tilfreds med det. Ja, rolig. Ja, du har selvfølgelig prøvet at fange en på 1,5. Det er gået 10 minutter siden det sidste optog. Hvad er det? Ja. Ikke så højt op med stangen til. Ja, ja. Er I klar? Så kom herover. Ja, skal jeg filme fra den ene, så kan du over på den anden side, så René. Nej. Pas nu på, Stefan.
kæft, det var stor. Den var ret stor. Så Stefan, så er jeg lidt igen. Der er ret noget større end den her. Og jeg synes, man koster her på 1,40 meter. Den skal have halesnor. Den skal have halesnor på. Ja. Så der er ikke så langt dernede. Fuld fokus nu. Slow down, Marvin. Marvin, slow down. We got a seriously big fish. Nu skal du være klar. Hold start. Pas på fingrene, for nu skal du være klar, Stefan, hvis den smutter. Du må ikke komme til skade, Peter. Hold det. Nej. Hold det. Ja, I skal måle. Nå, halerev. Den er ikke 2 meter. Ja, halerev. Det bliver op med stangen her. Ja, når du har fået krogen ud. Ja. Stefan, du skal du holde. Og du holder du ved. Peter får. Det er stærkt. Det var Gert, der lige valgte at tage en flynder på avnfisken. Den kom lige op fra dybet og spiste en avnfisk på avnforfang. 65. Ja, vi har fisket i været 2 minutter. Ja. Det er første Gerts største stykke. Ja. Der er ingen grund til at sejle så langt. Vi kom på tunden. Hvad siger du? Jo. Nej, du vil se den komme op her. Det var altså lidt sejt. Kom jeg på en tunden, så det er kæmpe og ret meget. Slukker vores kamera igen. Tryk en op på den røde op på top. Vil du gerne have, at jeg slukker nu? Ja, fordi jeg trykker alt det der. Den er på 10 meter. Der kommer man ned.
Har du stadig tændt det? Ja. Jeg har vist ikke fundet det. Vi må tage lidt på den nu. Det er fedt, at du klar. Og så er det fint. Står en båd. Ramme fisken først også. Du skal ikke tage fat, nej, du skal ikke tage fat i en sæber med det der krog der, det går ikke. Og helt så op på hovedet, hvis du kan. Vigtigt, den skal helt op i overfladen. Vent så den kommer op. Så. Jeg kan ikke hive den indad. Den skal have gaffel til med dig, så hjælper jeg den tager herop. Ja, den er pæn nok. Ja, så skal ikke lige mere. Ja, så slår man bare bremsen her klar, René. Sådan. Så skal han op. Det er jo flot, det. Det er flot. Perfekt. Det var en mekaniker. Det er da en kvejde. Eller er det en torsk? Ja, jeg skal filme dem her i stedet for. Jeg er ligeglad med de pindevaler. Det er fangsten af en gang. Så kom ikke her. Jeg ved ikke, om man kan løfte ind, for der vil det være 30 kilo. Jeg har lige et halen af min gummidyr. Nej, det kan jeg nok ikke. Skal i hvert fald have fat i gummidyret og løfte dem ind i, når du har smidt den der ud. Du kan da bare tage ind i gummidyret, den der torsk. Ja, det er jo fordi, så kan jeg tage den ene. Tillykke med, du! Hvad har de fanget? Er I glade for den? Ja. Nå. Okay. Ja, det er i orden.
Ja, jeg tror lige der for så. Det er en kæmpe fisk. Ja, og så. Den er dæmmeflot. Den har en dæmme. Der er en anden vej rundt, mester. Med en mørk side, så man kan... Der begynder at blive pæn. Tak for... 31. Inden de andre kommer ind. Lad os rulle den her op til deres stribe. Så kan vi stadigvæk nå. Nej, det kan vi nok ikke nå i dag at få en kop kaffe deroppe. Nej, det når vi ikke. Vi har en time ind. Ja, det tager også en time at gøre fisken ind. Det er nok også store fisk i dag, det går også lidt stærkere. Ja, jo. Der kommer møllehjulet. 2 har han igen. En sej og en minitorsk. Og så håber han, der kunne komme en helleflynder. Nå, jeg troede, du ventede på, at der skulle komme en helleflynder. Det er jo fandme en skam, man ikke har videokamera til at køre. Dengang at min kom op, og så drejede den lige rundt, og så snuppede, og så rykkede det med stangen. René, har du lyst? Hvordan var det, René? Det var dejligt. Shit, mand. Det ser godt ud. Kan du ikke engang løfte en sæk kartofler? Det er godt. Tak for det. Det gør ikke tænde skærmen bagpå. Prøv at tage stikket ud af din kamera. Jeg har taget ud. Hvad sker der, hvis du sætter det i? Prøv at gøre det. Kan du ikke starte til? Så tager du bedre. Nå, det er ikke til at det i det. Og det er bare træpaneler, der er sat op. Det ligner beton. Og sådan er det lavet. Og her har vi vand. Skal. Så kommer vi op til soverummet. Og her bor Nis og Georg. Og vores udsigt for soveværelse.
Står der noget ind herinde? Nå. Og her sover Stefan. Han har en fed udsigt. Og her har vi René's værelse. Og han har udsigten ned til de gamle. Man kan jo også godt se udsigten her. Men der står lige en lygtepæl i vejen. Så, slut på rundvisningen. Kom så op. Jamen, det er fint som gør lige nu. Skal du ikke med? René, du kan finde krogen og snoren. Det er inde i... her foran. Nej, det plejer det ikke at være på hylde. Han der er det. Nej, der er ingen hylde på. Vi driver perfekt lige nu, vi gør. Satan, mand. Det var bare perfekt, det her. René, prøv lige at fire hans bly af derhenne i den der. Det er en god stang til at fange fisk. Det er også hans egen. Ja, det er min egen slang. Den ser ud som den har en god størrelse, den der. Ja, det er når fisken. Der tror jeg, den er god nok. Fordi den er meget stille. Det er ikke sådan en, der bare svømmer. Fisker rundt. Sådan en halvanden meter ind der, og lidt større. Og det er et perfekt hjul, du har fanget ind på. Går til... Hvordan føles det at have fisk på? Det kunne godt være en stor en, den der. Det kan da godt. Den rykker da godt i en. Ja. Skal du have fighterbælge? Nej, det er for fint. Så prøver vi at løfte så højt op for. Ja, sådan der. Ja, så begynder der at ske noget nu. Det var ikke lang tid. Nu kan du se på det. At den kommer dernede fra. Det er garanteret det. Du må godt gøre klar, jo, er du nærmest den der. Ja, Og det skal være en god knude, der går. Vi bytter plads nu. Hvem? Der kommer en pæn fisk. Flot. Ja. Jeg kan ikke komme længere der. Nej, nu skal du bare tage det med ro. Ja, er du klar med Ja. stangen? Ja, den er flot. Ja, det er flot. Det er 130 stykker eller sådan noget. Måske. Der er høj fisken. Den har for godt fast i jokkekrogen. Jo, der er den måske en, ja. Løver. Hvordan føles det, Niels Jørgen? Jamen, det har jeg ventet på hele ugen, det her. Jeg har det fantastisk. Når krogen er i, så kan vi godt løfte den ind. Han kan blive filmet med Hun under alle over 130, der er ikke noget. at komme i båden. Og jeg vil skyde, hvordan der ligger omkring de der 120-30 stykker. Vi har krogen i, og så løfter vi den op. Ja, det er båden. Og ingen måde, den er stor nok til at komme i båden, den der. Vi er nok nødt til lige at lade den klasse færdig, før vi Ja, men løfter den. det er vigtigt, at jeg lige får den i kæben.
Nu begynder han. Så er det Saline i Stefan. Husk nu, du ikke kan fylde. Husk nu ikke at fylde linen ind i krogen der. Så fik han. Tillykke, Niels Jørgen. Og den er rigtig flot. Kan vi trække krogen igennem? Jamen, man kan godt sige sig hives over den der. Prøv lige at vente lidt lige nu. Klar. Pas på stangen der. Længere op i forenden. Kom. Der. Så er det ikke nogen stemmer. Nej, der lader lyd. Pas på tæerne og ben. Så den har et fælde. Jeg har 0. Du har 0. Så er det Stefan, der har den. Den siger 130. 130. Åh, der mand. Det er lidt fedt. Prøv at se, hvor meget vand der er i, så var. Kan du godt få knust den også om der? Flyt ind. Du må da tage en. Kan du tænde hans telefon, Stefan? Han får et billede med noget også. Den er flot, Niels Jørgen. Det er du tage med min telefon. Kom, vi håber, den ikke går ud af Stefans fisk. Den der knude. Har I ikke set det? Jamen, den overlever der i hvert fald. Så! Jeg skal lige prøve at dreje den lidt. Den vil lige... Nej, den står fint der. Jeg tror, det driver den kommer med ned imod os. Lige 5 minutter efter vi har sat grejerne ud efter den anden, så kom der sgu en mere. Og det er ham selv, der tager den. Det ser fornuftigt ud. Jeg tror, det er en god fisk. Ja. Vi tager den lidt senere. Han er nødt til lige at have koncentration på. Har du Du skal lidt væk fra ham. Har du prøvet på kort? Nej. Tror du ikke næsten? Jo, men det kan du også. Du skal lige lidt væk fra ham. Så skal du være klar, Stefan. Der er sådan en udsætter. Den ved vi ikke om noget. Det er bare en grov med en eller anden måde. Ja. Det der lige der med. Okay, kom. Det har jeg. Jeg står og filmer. Ja, men det er godt. Det er godt. Jamen, så trækker den lige hen til dig. Så. Du skal nok være klar til, hvis det starter ud. Jeg skal lige have den der... min krog fange længere om bagved på vores sæde der. Den røde gang til den derom. Jeg har lige en meters pengefisk. Ja, Det gjorde det. ja, gratis. Jeg tror, det
Og fik René sgu bid. Det ser ud som om han kæmper lidt med hende. Ja. Det kunne altså godt være en flynder, det der, René. Også på den måde, den slår med hovedet på. Der er ikke så meget for at komme væk fra bunden. Nej. Stefan, kan du prøve at filme lidt deroppe fra, fordi jeg står og filmer op mod... Hvad har du at sige til kameraet, René? Den er tung. Så er det med at holde stangen nedad, ikke for meget opad. Ja, så er nogle små punkter. Ja, når den kommer for højt op, så kan du godt... Så der kommer der. Det er en lille flynde. Sådan. Yeah. Har du sat bremsen sådan, den kan tage udløb? Det er faktisk en fin flynder, det der. Nej! Hvad? Nej! Ja. Til spidsen derovre. Ja. Men jeg fik du af, hvis du kom længere over. Nej, du fik skæld ud. Og det har vi på video, at du fik skæld ud.
Ude på det store hav, Tine Stine ofte sejler med fiskestang og håb. Vi til fisken bejler. Bøgerne de vugger os i naturens store far. Spænd vi venter på håb, vækker vores sang. På det store hvide hav, vi finder ro og fred. Med vind i vores hår og en bølge der er fred. Så når solen går ned, vi drømmer os tilbage. For eventyr på vuggende bølgers sne. Og fiskene de napper, og linen strammes til. Vi trækker dem op, mon heldet er på spil. Vi fanger dagens fangst og stimer mod målen. I den vilde båd på hav, vi nyder vejret og solen. På det store hvide hav, vi finder ro og fred. Med vind i vores hår og en bølge der er vred. Så når solen går ned, vi drømmer os tilbage. For eventyret på vuggende bølgers smag. Smagen af en eventyrstrøg. Når båden er ved kaj, vi starter motorcyklen at køre en hobby til sig. Store landevej, vi mærker frihedens vind. Og møder andre regn og sol, som bider i vor kind. På det store vilde hav, vi finder en ro og fred. Med vind i vores hår og en bølge gør fred. Så når solen går ned, vi tømmer os tilbage. For eventyret på vuggende bølgers smag. Yeah. Så lad os sejle ud og køre en tur, hvorhen vi vil. Med fisk for stang og motorcykel er det jo lige ty. Vi fanger øjeblik og kører sejler som mange mil. For eventyret venter, og vi tager det med et smil. Ja, det var fint nok torsk. Nu har vi i hvert fald fyldt din kasse, Gert. Jeg tror, jeg går ned til en helle. Ja, det kan godt ske. Men vi skulle næsten lige køre op igen. Fordi på den anden side af de der brød. Og fik Stefan. Ja. Jeg synes, vi skal køre ned på den helt på den anden side, på læsiden af det her. Og ligesom der ikke er noget om på læsiden af det. Jo, men der er ikke lige for lov at prøve Jo. på den side af de der 3 grønne. Jo. Når I er op, så skal I ikke tage ud igen. Ja, jeg vil godt tage en med op. Nu er vi nede. Nu må der helt julebrækker nede i bunden. Ja.
Hvad gør vi? Jamen, vi sejler lige stille over mod Magerø Sund, gør vi ikke? Er du også? Ja. Det ser helt rigtigt ud. Det er nok ikke tiden nok med den her. Jo, men jeg synes på den måde, den slår på, det kunne godt være en lille flynder. Så er det i hvert fald noget større end den der. Hold stangen ned, ikke for meget op. Ikke for højt op. Skal han have ind over fingeren, så Stefan? Ej, det ser rigtigt ud, René. Det ser faktisk. Den kommer der allerede. Det er en flynder. Vi tager den lige op og... For helvede, René! Så vil han grå. Hold kæft, så har jeg selv taget en flynder. Med det hele i munden. Ja. Nej, den rykker du af. Nej, du har fanget den. Undskyld. Undskyld. Ja, han skulle sættes ud alligevel. Jeg tror altså, det var større end den, jeg fangede. Det var Nej, den skulle ud alligevel, den skulle ikke ødelægges. Nej, det der, det er bedre, end at vi har kæmpet med den. Og smadret den. vi fik. Jeg har fanget en flynder. Og jeg håber, hvis vi skulle have brugt den.